Hej, det er Jesper fra jesperbergstrøm.com. Jeg håber, du har det godt. Jeg vil fortælle dig en af de ting, som der har gjort, at jeg har fået rigtig, rigtig meget at lave på det sidste, som der har gjort, at jeg har fået så meget at lave, som jeg har nu i forhold til bare for halvandet til 2 år siden. Den her lille hemmelighed vil jeg give til dig, fordi at jeg ved, at det her det er noget, som du helt sikkert døjer med i din hverdag. Det er helt sikkert også noget, som du på en eller anden måde synes kan være rigtig, rigtig udfordrende. Og det er nok også noget, hvor du, når du lærer det her, får meget mere at lave. Specielt hvis du har din egen forretning, eller du har noget, du rigtig gerne vil give til andre mennesker, eller dele med andre mennesker. Og jeg elsker jo at være ude og coache og træne og udvikle og holde foredrag og workshops og generelt inspirere mennesker. Det ved jeg ikke, om du har fundet ud af efterhånden. Og jeg kan rigtig godt lide at tale til folk, jeg kan rigtig godt lide at komme ud og holde foredrag og inspirere og udfordre og generelt bare interagere med andre mennesker. Og jeg tror måske også, at du rigtig godt kan lide at komme ud og fortælle, hvad du har og fortælle dine budskaber og ikke mindst måske sælge noget af det, du har til andre mennesker. Og simpelthen hjælpe dem med at skabe et bedre liv eller en bedre forretning. Og det kan du højst sandsynligt med de ting, du laver i din hverdag på din egen måde. Jeg elsker som sagt at tale med folk, og jeg vil jo rigtig gerne ud og stå for andre mennesker. Og jeg ved, at det vil du måske også godt. Du vil også godt give dit produkt videre, sælge det videre og sørge for, at folk får rigtig meget værdi af at bruge det her. Problemet er bare én ting. Det er, hvis du ikke formår at sælge dit produkt eller sælge dig selv som minimum, så er dit produkt 0 kroner værd. Så det her det handler om, hvad kan du helt konkret gøre for at sælge dig selv? Og jeg oplever, at der er så mange fantastiske, dygtige mennesker derude, og jeg træner folk hver evig eneste dag i, hvordan de sælger sig selv bedre. Og jeg kan se på dem, at det er så udfordrende for dem, og det er så energikrævende, og det er så kan trække tænder ud. Hvis du har noget, du rigtig gerne vil give videre, du har en rigtig godt produkt, eller du har noget, du godt vil sælge til andre mennesker, men du får ikke rigtig mulighed for at gøre det. Fordi du får ikke møderne, du skal have, eller når du sidder på et kundemøde for eksempel, så kan det også være skidesvært for dig at få folk til at købe det, du har. Og det er en af de ting, jeg oplever, blokerer mennesker, der er selvstændige, og mennesker, der arbejder med salg generelt, allermest, er, at de har skidesvært ved at sælge. De har svært ved at få andre mennesker til at købe af dem. Og nu har jeg besluttet mig for, fordi jeg oplever det så ofte, og jeg oplever, at folk de har verdens bedste produkt, men hvis det ikke bliver solgt, så er det ikke nogen penge værd. Så nu har jeg besluttet mig for at begynde at lave nogle små, eksklusive kurser, hvor jeg vil hjælpe dig med at træne dig selv i at blive endnu bedre til at sælge det, du har. Fordi det, du har, det er garanteret superhammerende godt. Og jeg tror ikke nødvendigvis, at du skal træne meget mere på dine kompetencer eller vide meget mere om dit produkt eller dine ydelser. Du skal simpelthen blive endnu bedre til at få det solgt. Simpelthen til at blive endnu bedre til at få det afsat. Og mange mennesker tror, at de kan sidde hjemme foran skærmen bare og sidde og lave søgemaskineoptimering og Google AdWords og sidde og skrive på Facebook. Og det er også meget godt til at skabe noget attention og ligge måske en top of mind. Men skal du ud og sælge noget til mennesker, så skal du altså gøre det øje til øje. Det er i hvert fald allerbedst at gøre det øje til øje, fordi som jeg har talt om tidligere, så er den største del af kommunikationen, det er den nonverbale del. Det vil sige den måde, vi kigger på hinanden på, den opfattelse, vi får hinanden, den måde, vi bruger armene på, mimik og vores holdning og vores smil osv. Så du skal ud og kigge folk i øjnene, og der findes altså nogle helt konkrete værktøjer til, hvad du kan gøre for at blive endnu bedre til at få afsat og solgt det produkt, du har, eller den ydelse, du har. Fordi jeg er sikker på, at lærer du det, så kan du komme langt længere, end du er nu. Der er faktisk også nogle mennesker, der næsten er kommet til det punkt, hvor de er ved at opgive og starte op selvstændigt, for de har prøvet, men de kan ikke rigtig få solgt. Og det vil jeg rigtig gerne hjælpe dig med, for jeg ved, at det jeg selv har gjort, det har skabt en kæmpe, kæmpe forskel og kæmpe stor succes i min egen forretning. Og lige præcis de værktøjer vil jeg godt give dig. Men jeg kan give dig et par råd først. Det der er allervigtigst, det er, når du skal sælge noget, så skal du stå 100% på mål med dit eget produkt. Du skal være dit eget produkt. Du skal være passioneret, du skal være energisk, og du skal være begejstret, fordi begejstring og energi, det smitter. Så kan kunden ikke mærke på dig, at du brænder for det, du laver, så er det svært at sælge noget til dem. Så du skal først og fremmest tro 100% på, at det produkt, du har, det er verdens fedeste produkt. Og man kan slet ikke undvære produktet. Altså, det er lige før, man får gigt i knæene, hvis man ikke kører dit produkt. Sådan skal du næsten mindset dig selv på, for så kan folk mærke på dig, at du er der, at du ved det her, og du vil hjælpe dem, du vil gøre en forskel. Den anden ting, der er vigtigt, det er, at der er ikke nogen mennesker, der køber noget som helst, hvis de ikke føler, at de har behovet for at købe det. Men det er jo ikke alle mennesker, der ved, at de har et behov for at købe noget, og det du har. Så du skal hjælpe dem med at aktivere eller skabe et behov, eller vække et behov, de allerede har, men de ikke selv ved.
de har. Så du skal altså træne dig selv i, og hvordan kan man aktivere de her behov. Og den sidste ting, der er vigtigt, det er, inden for din branche, der findes der garanteret 3-5 forskellige og typiske indvendinger, du får, når du sidder på et kundemøde, eller du ringer telefonen. Det kan være, at de siger, jamen vi har allerede det der i forvejen, eller vi har nogen, vi bruger i forvejen, eller det der produkt, det sælger ikke så godt, eller vi har allerede varer på hylderne, eller vi er ikke interesseret lige i øjeblikket, eller vi har ikke tid til at tale med dig, send os noget materiale. Du får garanteret nogle indvendinger, som der kan være skidehammerende irriterende og svære at få, og også svære at håndtere. Så lige præcis de her ting vil jeg rigtig gerne hjælpe dig med. Så hvis du går ind og klikker på min hjemmeside, jesperbørstrøm.com, og så lige oppe i toppen, der er der sådan en grøn firkant, der kan du trykke på den. Så får du mit nyhedsbrev, og så vil der komme om ikke så længe et lille tilbud til dig omkring et kursus, jeg holder. Og jeg vil begynde at lave nogle flere små intime og eksklusive kurser for dig, for at hjælpe dig med at få afsat det, du har. Så er du interesseret i at øge din omsætning og skabe noget mere forretning, forholdsvis enkelt med nogle af de ting, som jeg bruger i min hverdag, der er super, super, super effektfuldt, så vil jeg anbefale dig at skrive til mig på min hjemmeside, eller skrive på mig, til mig på min Facebook. Så jeg vil rigtig gerne hjælpe dig. Vi ses derude. Ha' det godt så længe. Hej.